Fløjtet til de blå fordel. Ellers så vores der er vi langt væk. Godt, Jakse! Godt,
Nej, der var der næsten ikke offside. Jeg har husket noget, jeg havde ret ind. Jeg havde ret ind på mig her. Mm. Stakkels spiller. Både blæser og så regnvejr. Puh, for helvede, hvor må det være koldt. Jeg har heldigvis pakket godt ind i dag. Ja, du skal passe på tasken, jeg ved ikke. Nej, det er helt tørt. Det er, jeg står på. Det er fint, om jeg kunne se, der begyndte at komme regn derpå. Jeg trækker mig lige lidt tilbage. Så er stakkels vinter. Ja! Ja! Det var lige ved at gå galt for ham. Hvad så, Vinter? Skal du op i tørvejr? Væk så! Nu! Der var punch i den bold. Look out!
gang. Nej, nu er der sol over banen. Ja. Der er stadig noget, vi skal have. Thank you.
Yeah.
Yeah.
Larsen, men bare skal nøjes med at skrive Erik. Jeg mener, han er lyshåret. Var det jo ikke en... Hvad
skete der? Det er dømt offside. Det glæder jeg mig til at se på videoklip, det der. Hvor dårlig I er. Eller han er. Det er 108 fans. Ja, du må godt lige sende mig en sms og skrive 77. Jeg er lige ved at tro, det er en rigtig, rigtig god vinkel, jeg står i. Fortsæt! Jeg så skal købe udvidelse for at lave den langsomme gengivelse, mand. Jeg skal ikke bruge penge på, for vi kan ikke bruge til noget alligevel. Kom med at spille. Ja! Ikke andet end at få ret. Op med hoveddrejerne. Du laver bare en til. De er nok på hovedet. De er sure nu. Ja. Det kan ikke underkende. Og Larsen igen. Ja, Larsen igen. Og det skal ud og give kort for det, vi jubler. Ja. 80. Den er altså. Ja, men de siger, at det er minut, der går op til. Og den går op til 80. Jeg skal jo lige alt, ja. Okay. Så kan du finde det. Ja. Det vil kraft, du vil ikke engang holde fri, når jeg kommer hjem i dag. Ja, fløjt bare kampen af. Hey, AB og Lisbo også godt få et mål. Dem mangler vi mere. Salim må også godt. Nu skal jeg ikke sige for mange høje navne. Nu er det ikke, nu kan jeg snart ikke huske flere. Jak som at score. Så lige et kongemål til de står, ikke? Og man har lov til at stå her og drømme om en varm sommerdag i Birkerød, ikke? Hvis du var der, han lavede det.
Det er sgu lidt sent i hvert fald. Kom så, Lars. Ja, det er godt, Rebe. Kom så, Rebe. Kom så, Rebe. Kom så, Rebe. Det er ikke en god bold, ikke? Kom så. Ej! Ja, det er fint. Man. Tak. Kom så, så lige til lys! Kom igen, Lysborg! Kom bare, hej! Hej, ja! Brug jeg tror, vi tager pisse på dem ude på fansiden. Det er til os. Det er sgu da umuligt at falde i søvn i dag. Ja, tre strammer, jeg mener. Jeg synes, det er sådan set, ikke? Jeg ved ikke, om der er sejt, men sidst, men jeg har også været det. Ja, tre hoveder, ikke? Jeg er jo dag, der er på halvanden minutter. Åh, det er helt vildt. Som det er, det siger han. Det er ligesom, om dommerne observerer, at de pludselig kunne finde det deroppe. Åh. Ja, ikke om der er. Så, de kunne finde det. Så blev du op her overblik igen? Ja, ja. Så må jeg være tilbage i det, den der. Ja, nej. Tak. Jeg samler nemlig på, ja, på Benjamins kampe. Når Benjamin Benjamin gang stopper sig på, så stavler han. Så er det stak, ja. Og så brænder. Ja, nu kan jeg sige lige de der, der har ikke navne på Mustafa. Nej, nej, men som jeg siger, det er de kampe, han har været med til. Ja, ja, ja. Jeg mangler en 2-3 stykker, som Christian har lovet mig, okay. Men det har han glemt alt om, tror jeg. Hvor finder det? Hvor ser du det rigtigt? Har du det her? Det er udefra. Ja, den sidste udebane. Nej, det var lørdag, det har du, ikke? Jo, det tror jeg. Ja. Jo, det fik vi da i går. Det er det, jeg siger, men jeg når sgu da ikke at stå og falde i søvn i dag. Jeg har tænkt også, de sidder og tror, jeg skal spille ind på fansiden. Ja, ja, ja. Og der tænker 3 måneder inden for at spille til godt, jeg skal over til. Kæft, hvor der er helt lukken, der sidder nede i skolen dernede. Mm, ja, det vil jeg godt tro. Ja, vi fik da varme hop. Ja, ja, det er pludselig. Ja. Ja. Men jeg har sagt, Lisborg må også godt score, AB må også godt score, Jaxe må også godt score. Første gang derinde. Kom så! Kom så, AB! Nej! Nej! Du behøver sgu ikke at få jer målene væk hver gang. Ja. Jeg har altid sagt, så bliver de stadig, og de bliver hissige. Det tredje mål, KFM's tredje, hvad fanden? Ja, de stod op hernede, så jeg kunne ikke se det.
Ja, det var Erik. Nå, det var de råbte, at Jakob skulle komme ud. Okay. Og så er der en, der nikker den til den. Og så står, ja, ja, og så står jeg på at få dem helt fri, og kan bare lægge den ud. Og så tænker jeg, hvis man råber på Jakob, så skal den være. Han var på vej ud, ikke? Og så nikker han, og så står der en på at få dem helt ved stolpen, og bare kan lægge den til og rulle. Det var der, du mistede overblikket. Det var det. Ja. Og hele, hvad hedder, udskiftningsspektret hernede stod op og så skiftet ud. Overlej. Ja, det var godt, altså. Der har altså været lidt mere spillestop i anden halvleg, så den kan jo godt formodes, at der bliver lagt lidt til, ikke? Ja, det er lige sådan. Det er anden i solen. Ja, det tror jeg. Det er 4 minutter. Han lagde kun et halvt minutter, eller 44 sekunder til i fandt. Ja. Ja, der er også højt lidt flere år herude. Ja. Ja, væk med den. Ja, det er det. Ja. Det er jo da sent ude i dag. Ja. Den er ikke for noget, vi skal gå i vinter hit. Nej, det er en base. Der er ikke flere kraft. Nej, jeg søger op på sidste vers. Men du vandt ikke noget? Jeg har ikke gjort noget over at blive opdop. Det er mest en måde til fanestation. Åh, det kan være. Ja, ja. Der er gået fra nummer D til nummer D. Det skal bare foregå ned på den banehalvdel. Ja, ja, ned i hjørnet. Ja, ja, ja. Ikke, nej, det var der. Ikke der. Så. Godt, jeg har det simpelthen. Bare stå på ham, bare stå der, bare stå der. Nu. Ej.
Svær. Christian skulle selv have taget den der. Og det kan man sagtens stå heroppe og sige. Ja, så er der frit mål. Sæt den ind. Hvorfor skyder du ikke, Lisborg? Det er en udvind. Men hellere skulle mål, så måske brænde. Det er godt. Det er godt. Kom så, Christian! Oj, mand! Kom så, Christian! Det var det, vi sagde, at vi skulle bare holde bolden hernede, ikke? Så sker der ikke noget nede i den anden ende. Drejer, det sidste! Så må du godt fløjte, dommer. Lige frem! Sådan! Tryk!